Nu bliver det noget mere muntert. Vi skal nemlig til et helt særligt sensommertræf i Vordingborg, hvor de her til aften blandt andet danser line dance. Kasper Markvartsen, du er taget med, og jeg kan se, at det passer dig ret godt. Du blender i hvert fald vældig fint ind. Ja, altså dansen begynder her lige om lidt, og jeg kan afsløre, at det ikke er første gang, jeg har danset line dance. Måske man også kan fornemme det hjemme i stuerne, når vi går i gang her lige om lidt. Annette og jeg skal danse. Det er godt nok ved at være mere end 10 år siden, at jeg dansede, og dengang var jeg også rigtig dårlig, skal jeg lige helt sige. Men Annette, det er ikke første gang, du har danset line dance, ved jeg. Nu skal vi til at danse samtidig med, at vi snakker. Det bliver måske lidt svært. Hvad er det specielle ved line dance for dig? Jamen, det er glæden, det er samværet med andre. Det er musikken, det er lidt svært. Det er svært at snakke samtidig med, at vi danser, det er rigtigt. Og jeg ved godt, vi har øvet lidt inden og sådan noget. Hvordan synes du, jeg klarer det? Jamen, jeg vil sige på den måde, jeg synes, du måske lige skal tage en time mere til næste undervisning. Charleston. Hvad hedder det? Det er jo første gang, det er i Vordingborg. Ja. Hvad synes du om arrangementet indtil videre? Jamen, indtil videre, nu har det jo ikke varet så længe, men det tegner rigtig, rigtig godt. Vi håber jo selvfølgelig til næste år, der kommer nogle flere, så vi bliver fyldt helt op her. Det kunne være fedt. Du skal restarte. Og den var, ja. Okay. Hvad hedder det? Vil du lige prøve at sætte nogle flere ord på, hvad det er, line dance kan? Altså, der er noget med fællesskab, så er der også noget med nogle cowboyhatte også og sådan noget. Ja, altså det er jo, som man også kan se her, så er der jo rigtig, rigtig mange, der har cowboyhat på, men der er også mange, der ikke har det. Det er jo lidt forskelligt, hvad man er til. Jeg gør det sjældent, fordi jeg simpelthen har det alt for varmt. Det er ret varmt, og der bliver også lidt forpustet af det her. Ja. Ved du hvad, det er meget svært at koncentrere sig om at stille spørgsmål og danse samtidig, så jeg siger tak for dansen, Annette. Og så, ja, tak. Og så ved jeg, så har jeg lavet en aftale med, Hanne, som står herovre. Og Hanne, du er jo arrangør, og du har lovet mig, at vi ikke behøver at danse, mens vi står og taler sammen. Det er jo første gang, det er i Vordingborg, du har været med til at arrangere det. Hvis du lige vender dig om og kigger, altså hvordan føles det så, når du ser på dit arrangement udfolde sig? Det føles rigtig skønt. Det her, det fungerer jo alle andre steder i Danmark end lige her, og det skal vi have det til. Så derfor laver vi det her i dag. Hvad er det? Nu spurgte jeg også Annette om det, mens vi stod og danse. Hvad er det særlige ved line dance? Jamen prøv her, det er jo sammenholdet. Det er den her fest, vi holder. Det er den her motion, vi får ved den rigtig gode musik. Det kan ikke siges mere klart. Hvis du lægger mærke til det, du har lige været ude at danse med Annette. Vi har jo alle sammen et fantastisk fællesskab. Har du mærket det? Hvorfor er det, du siger, at det ikke fungerer her? Jamen, der er flere foreninger, der har prøvet at gøre det. Og nu gør vi det. Og vi har lidt svært ved at trække jyderne til det nok, fordi vi skal overbruge. Men vi tager jo gerne det over, ikke? Nu skal de bare opdage, hvor gode vi er herovre til at holde sådan nogle fester. Og det ser man jo allerede i dag. Så vi er friske i næste uge og næste år. Det er godt at høre. Der er kommet 110 mennesker til arrangementet i dag. Er du overrasket over det? Ja, både og, fordi vi havde jo budgetteret lidt med lidt flere, men det er fantastisk. Der kommer 110, der hjælper os med at løbe det i gang. Og vi har jo været ude og spørge de forskellige foreninger rundt om os, og spurgt, om de ville være med og give deres besøg med ved at være på scenen, ligesom Hanne fra Faxe gør det nu. Så det bliver et stort fællesskab. Og så kort her til sidst, Hanne. Det er jo ikke kun i aften, det foregår. I skal også ud på gågaden i morgen. Vil du lige kort fortælle, hvad det er, planen er? Ja. Planen er, at vi vil gerne vise, hvad line-dansen har udviklet sig til. Line-dans er jo ikke kun Kenny Rogers og Dolly Parton, og fred være med det, fordi det er lækker musik, men vi danser til alt, hvad der er rytme. Tak for besøget, og tak for dansen. Selv tak. Ja, vi